til at se Lars Hjortshøj som julemanden. Og Andreas Bo som spøgelset på Børglum Kloster. Man siger, der er gemt en skat her på Børglum. Det er den her, Marias Kro. Jeg tænkte, at du måske kan finde den. Du har godt nok noget spøjs tøj på. Det er, fordi jeg er julemand. Eller det er, fordi jeg er, at det er smart. Ja. Ludvig og julemanden. En julekalender for hele familien. Skål! Skål, skat. Fuld af magi. Profetien lyser, så bliver jeg den store stygge krumpen. Levende igen. Stygge skal stoppes. Glæd dig til torsdag den 1. december kl. 20 på TV2. Amen.